Fredag den 10. oktober var Axelborgs døre åbne for alle interesserede, da der var Kulturnat 08 i København. Her viste Dansk Gartneri, hvad deres medlemmer går og tumler med, og op gennem tårnet, fordelt på flere etager, kunne de fremmødte få syn og smag for sagen. Og der lå belønninger klar til de mange, der havde kræfter til at bestige utallige trapper, for at komme fra kælder til kvist, forbi de spændende og ofte smagfulde aktiviteter, Dansk Gartneris medlemmer diskede op med. Nuvel, brudfrugter og kål lyder måske som en narresut for nogen, men de, der smagte årstidens grønt, klagede absolut ikke. Er I klar? Ja. Det lyder som om det er noget... Jamen, det er ikke farligt. Der er ikke nogen, der er rigtig kommet til skade endnu. Nej, ikke rigtig endnu. Ikke endnu. Det er jo en ny salat med sådan gode, gammelkendte vinter- og efterårsgrøntsager. Det var nok utroligt fint anrettet. Ja. Der var, måske heldigt for nogen, også andet end grove efterårsgrøntsager at smage på. Man kunne for eksempel også tage en bid af årets tomathøst, og var det ikke lige smagsløgene, der skulle pires, kunne man se blomsterbindere udfolde sig og kreere flotte og spændende buketter. De, der manglede inspiration, kunne samle det nye og spændende magasin Sæson op på vejen, og i Axelborgs kantine var der hele aftenens showkøkken. Her kunne man blive klogere på, hvordan blandt andet svampe skal tilberedes. Til jer, der lige er ankommet, så kan jeg fortælle, at det, vi spiser herude, det er nogle kejserhatte, som er blevet ristet i rapsolie, og så er de lige blevet vendt med noget pesto. Så det er sådan et forslag til en hurtig forret. Og ved siden af der ligger der nogle rå en offentlig svampe. Det kan være, at det er svamp, jeg tror, man... Der var hele aftenen et flot fremmøde, og de mange trapper syntes heldigvis ikke at skræmme de mange interesserede, der fik set, hvad Dansk Gartneri kunne byde på.